fra alle os hos InfoServe til alle jer, vi arbejder sammen med. Julestemningen virkede pludselig langt væk. Økonominissen havde fortalt om kraftig optræk til en finanskrise og ikke en snestorm, som alle de andre nisser havde håbet på. En snestorm vidste nisserne hvad var, og de vidste, at den i løbet af få timer eller dage ville være drevet over igen. Men en finanskrise, hvor længe ville den ikke overskygge optimismen? Der er helt sikkert mange, der allerede nu er berørt, sagde økonominissen med alvor i stemmen. Og vi skal tage situationen med stor alvor. Nisserne lyttede eftertænksomme. Hurtigt blev trommenissens tanker dog hen på de nybagte kager, som udviklingsnissens mor havde bagt til dem. Vi er bare så glade for mad og kager, udbrød han pludselig. Og kan vi ikke bare holde jul, som vi nu plejer? Humornissen var ikke sen til at gribe den lejlighed og dreje samtalen i en helt anden retning. Alle grinede højt på nær dognenissen, der stadig snorklede i sin kurv, og økonominissen, der prøvede at finde de mest alvorlige folder i sit ansigt. Situationens alvor taget i betragtning. Udviklingsnissen hastede ind på kontoret, hvor han stod et øjeblik i garderoben, inden han tog i døren. Han trak vejret dybt, hvor var der meget larm derinde. Udviklingsnissen vendte ryggen til og fandt en trætrold, han kunne bide i. Det var med lettelse, at han så de mange andre tandmærker. Hvor er det rart at vide, at man ikke er alene i en stresset juletid. Fjantenissen kiggede intensivt på nissernes formålstavle, hvor de blandt andet havde skrevet: vedvarende fokus på udvikling af tilgængelige web- og CMS-løsninger, der skaber nytteværdi for kundernes forretning. Husk peberlederne på onsdag. Optimisme gør alle nisser glade. Det er endnu uvist, om det var formålet, de små huskesadler eller vittighederne ved siden af, som fjantenissen stavede sig igennem. Udviklingsnissen, der indtil nu havde forholdt sig i ro, lænede sig endnu længere tilbage i stolen og sagde med alvor i stemmen: det bliver ikke en god jul for os, før der er blevet en god jul for vores kunder. Hvad kan vi gøre? Kom med en løsning til dette, ellers så bliver der altså ikke jul i år. Der blev helt stille på webbureauet. Så stille, at det eneste, man kunne høre, var computerens snurren og en svag snorken. Idénissen væltede på dette tidspunkt ind ad døren. I god tid, som altid, kom det skarpt fra strukturnissen. Jeg har bare fået så mange gode idéer, råbte idénissen, så jeg glemte helt, hvor jeg skulle hen i dag. Idénissen var ikke en af de hurtigste nisser på havnen, men helt klart en af de sjoveste. Kontaktnissen, der altid prøvede at være en positiv nisse, smilede imødekommende. Vi har jo også brug for nogle idéer. Måske kunne vi hitte på dem sammen. Det er nu så hyggeligt. Pludselig sad de så alle sammen og drøftede de gode idéer, muligheder og optimering af web- og CMS-løsninger. Julehyggen nærmede sig mere og mere, som idéerne blev skitseret. Finanskrisens truende skyer hang stadig i horisonten, men mindede nu mere om en snestorm. Det hele løser sig, jeg ved det, kom det optimistisk fra en af designernisserne, og de gik hurtigt i gang med at designe årets julegave. Idénissen mente, at der skulle så mange idéer i pakken, som det overhovedet i hele verden var muligt at få proppet i en gave. Det bliver alt for meget information, og folk har ikke tid, mente udviklingsnissen. Og det skal være enkelt, indbydende og inspirerende, kom det nævnyttigt fra en af designernisserne. Idénissen blev irriteret, for de andre havde jo ret.
Hvorfor så ikke gøre det på en helt anden måde, brummede udviklingsnissen, der samtidig kom med et forslag til, hvad gaven skulle indeholde. Hvordan kan idéer, som man endnu ikke har fundet på, være en gave? Spurgte supportnissen, der var meget praktisk anlagt. De andre grinede. Det er fordi, vi laver dem individuelle til alle dem, der ønsker sig idéer, råbte de. Så nu håber vi bare, at vores kunde finder pakken. Den er kun et klik væk. Med ønsket om en god jul og et lykkebringende nytår.